What up, boys? Og velkommen tilbage til Formula One Championship. Yeah, boy, det er kæmpe content. Jeg vil dog sige desværre, så har der ikke været noget Formel 1 race i weekenden, så det kan vi gennemgå for highlights, men jeg kan lige give det her klip, hvor Bottas hjerneblødning, han lige lavede noget ret vildt. I kill you! Tilbage til spillet, som vi kan se her i My Driver-karrieren. Der ligger jeg nummer 3, og Max Verstappen, min teammate buddy, ligger nummer 4. Så det vil sige, at vi ligger vores to røde tyr Red Bull-biler, nummer 3 og 4. Og desværre så ligger de to Silver Arrow dudes, Camel Toe Ton og Hjerneblødning Bottas. De ligger altså 1 og 2, det træls, og det vil også sige, over i Constructor Standings, der er det Mercedes AMG Petronas, som altså fører Red Bull. Vi ligger dog på en anden plads, så det er ganske godt, det er ganske godt. Men som I kan se, jeg vandt det første Bahrain Grand Prix, og så fik jeg en 15. plads i Barcelona, fordi at vi havde lige nogle problemer med, at jeg kunne ikke finde ud af at sætte de rigtige dæk på, og der var lidt, ja, det skal vi ikke jappe så meget rundt i, fordi nu bliver det skide godt. I dag skal vi køre Monaco Grand Prix. I dag bliver lort. Åh, gud, det kommer til at gå galt. Åh, Monaco, jeg havde. Okay, vi bliver nødt til at lave nogle hurtige opgraderinger her. Vi laver lige en frontvinge opgradering. Der er kun 18% failure chance, så lad os bare lige fyre en opgradering i en improved frontvinge. Vi kan lide det. Aerodynamics er det, hvor vi er aller laveste. Vi har 0 ud af 19 opgraderinger, hvilket er virkelig skidt. Og chassis har vi heller ingen opgraderinger i, så der er vi lige vidt. Så det er også noget rigtig lort. Her der har vi lightweight wheel rims. Og det er altså, jeg går ud fra, det er nogle hjulkapsler eller et eller andet, som bliver reduceret i vægt, hvilket gør, at bilen den simpelthen bare kører hurtigere. Så lad os lige få smidt de her opgraderinger i værks, sådan at vi simpelthen kan få en bil, der bare håndterer bedre, kører hurtigere, drejer bedre og det ene og det andet. Olietrykket, oliepumptrykket, oliepresspumptrykket, et eller andet med noget tryk og noget, et eller andet. Det skal vi også bare bede om. Jeg er ikke sikker på, hvad det gør, men det er noget med noget olie, og det er rigtig, rigtig lækkert. Og så mangler vi kun den sidste afdeling, som er durability. Og det er den vigtigste for mig. Fordi durability, det er jo godt, hvor godt Formel 1-bilen den holder. Og man kan sige, nu skal vi køre Monaco, så jeg kommer til at banke ind i alle sider og kanter, der overhovedet er på hele kortet. Så det bliver lidt noget skraldebangelort. Så lad os bare få opgraderet noget durability. Det her, det er gearkassen, hvor alle komponenter i gearkassen, det koster også 2.000 resource point, men alle komponenter i gearkassen, de bliver altså mindre slidte med den her opgradering. Og nu kan jeg vist ikke udskyde det længere. Vi skal desværre til Monaco. Oh my Jesus, det... Altså, det er så flot et sted. Prøv lige at se. Prøv at se baggrunden. Ej, nej, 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 Monaco. Problemet med Monaco er bare, der er så mange kanter at køre ind i. Normalvis på en Formel 1-bane, så er der curbs og kurver og grus og asfalt, man sådan kan køre ud over, hvis man kommer til at tage et sving alt for bredt, for hurtigt, så kommer man bare ud over kanten. Men i Monaco, der er der ikke nogen kant, der er der bare en betonbarriere, som du smadrer ind i. Så altså, det kommer til at være en kæmpe accomplishment for mig, bare at gennemføre det her løb. Kan jeg gøre det? Jeg tvivler, men vi bliver nødt til at prøve, så lad os se, hvordan det går. Okay, here we go. Vi skal først lige have gang i nogle practice sessions, og der tænker jeg, at vi bare quick practicer. Jeg gider ikke køre samtlige practices, det tager en evighed. Så jeg kører bare lige nogle af de her opgaver, hvor vi kan få lidt bonuspoint, og det vil jeg lige hurtigt gøre. Kan vi få et like, hvis jeg er modig for at køre på Monaco? Altså bare det, at jeg kaster mod det. Det er også blevet så unfair runde 3. Vi er kun lige gået i gang. Jeg er kun lige blevet sådan en lille smule opvarmet. Og så skal vi køre Monaco. Åh gud, og jeg kører for Red Bull, så de forventer bare alverden af mig. De forventer podieplaceringer. Gud, mand. Okay. Jamen, vi bliver nødt til bare at prøve at se, om vi kan lave en okay kvaltid. Lave en okay qualifying-tid. Få os placeret så langt op i feltet som muligt, og så bare håbe på... Åh gud, jeg har ikke skiftet skærm. Jeg kan ikke se noget. Jeg kan ikke se noget nu. Jeg kan ikke se noget. Åh nej, ikke flyvende start. Jeg har ikke skiftet til min skærm. Jeg kan ikke se en skid på min skærm. Åh gud, hvor er det intimiderende. Altså, og det, altså runde 3, og så bliver man bare kastet ud i det her. Altså, banen er virkelig, virkelig flot. Men den er virkelig, virkelig svær. Jeg hader simpelthen, at man kan bare brage ind i alle bander, kanter, betonvæge, alt der er. Altså, flot, flot, flot bane, men samtidig grim, fordi det kommer til at blive grimt, når I ser, hvor meget jeg smadrer ind i ting. Alright? Okay, jeg får lov til at tage over lige i et sving. Det giver mening, hvorfor man får lov til at tage over i et sving. Det er jo umuligt. Jeg hader det her sving. Det er så skarpt! Men det er faktisk et godt sted at overhale, hvis man fatter noget. Det gør jeg desværre ikke, men hvis man fatter noget, så er det et godt sted at overhale. Okay, så her er vi. Monaco. Håber, jeg liker videoen, fordi det gør, at jeg ikke får lige så meget depression. Fordi jeg ved, det kommer til at gå galt, det her. Jeg bliver nødt til at gøre det for min teammate Verstappen. Altså, han forventer det af mig. Og jeg må sige, at jeg er skuffet i sidste løb. Der blev jeg nummer 15. Jeg fik ikke engang point til mit hold. Det er sæt på godt skidt. Så nu skal det altså være. Nu skal vi have en præstation.
Men problemet er bare, selvom jeg, altså selv hvis jeg satte sværdesgraden ned til easy, ikke også? Hvis jeg satte ned på easy, så kunne jeg vinde alle Grand Prix. Jeg kunne vinde hele lortet, hvis jeg spillede på easy. Undtaget Monaco. Selvom jeg spiller easy, elsker det sving her, så lige ind i tunnelen, ikke også? Og her er endda lydende. Lydende, de er så fed herinde. Og elsker det. Selvom jeg spillede på easy, jeg ville kunne vinde alle Grand Prix'ene på nær Monaco. Fordi selvom man spiller på easy, Monaco, det er bare impossible sværdesgrad. Den er simpelthen så... Ej, nu skal jeg også passe på, at jeg siger det. Kan også være, jeg overrasker. Det kan også være, jeg gør det værre, end jeg hader det her sving. Jeg hader generelt det her sted, der er bander overalt. Prøv at se, så mange bander der. Ja, jeg rammer lige en band der. Ja, jeg så rammer lige en band herover. Jamen, jeg hader det her sted. Og computeren er virkelig god til... Jeg hader alt ved den her bane! Jeg hader den, man. Jeg kan ikke mere. Jeg kan... Min mentale psyke er ikke i stand til det her. Der er så mange bander. Oh, okay. Så vi kommer her, vi drejer zigzag, kommer lidt for meget over curben, og så skal vi dreje i lidt bedre tid her. Ja, ja. Jeg kan... Den er så kav, den bane her, mand. Den er så kav. Den er så kav, mand. Okay, lad os se. Lad os krydse fingre. Please, i top 5. Please, jeg skal bare have en god placering. Okay, top 5. Jeg blev nummer 5. Jeg sidder bare prayer for en top 5. Okay, nu kommer Sainz efter mig. Fedt, fordi jeg kører så langsomt. Okay, jeg sidder prayed for en top 5, ikke også? Vi blev legit nummer 5. Det er faktisk sygt. Okay, det er faktisk en okay test, det her, fordi at... Fastest lap, Lewis Cameltoe ton. No surprise. Okay, nu ligger vi i position 7 allerede, fordi at folk de bare kører sindssygt. Okay, så Cameltoe ton. The done one. Han ligger nummer 1. Det er ingen overraskelse. Så kommer vi ned her. Vi skal ramme det her sving godt, fordi så får vi meget momentum ud i tunnelen. Det er en god test, det her. Hvor tæt på os er Sainz? Han er lige bag ved os. Ja, så vi kører ikke hurtigt. Sainz er stadigvæk lige bag ved os. Okay, lad os se, om vi kan forbedre vores P5. Jeg tror det ikke. Elendig! Ja, hvor smadret er vores bil på en skala fra 1 til 1 million? Jamen, den er en million skadet. Jamen, det er klart. Min frontving, den kan jeg ikke noget. Jeg kan ikke engang dreje endnu. Jeg hader den her bane. Jeg skal bare lige have lov til at poste den her tid, og så skal jeg aldrig nogen køre kval med. Så bliver vi nødt til bare at kaste os for løverne. Så bliver vi nødt til bare at kaste os ud i det. Jamen, jeg rammer lige igen der, det er klart. Sainz, han ligger klar til at overhale mig. Hvordan kan jeg overhovedet ligge P7, når jeg kører så lort? Okay, nu ligger lidt klær bag ved mig. Jeg ved ikke, hvad der foregår. Jeg ved det ikke, men jeg glemte det. Ja, vi kører P10, and that's just... Jeg kan ikke gøre det bedre. Åh, nej, ikke hende her. Ikke hende her, kogekonen. Nu er hun sådan helt... Hvem er din rival? Prøv at høre, hvem min rival er? Jeg ligger sidst. Jeg kan ikke slå Bottas. Jeg kan ikke slå Cameltoe-tonen. De er jo for sindssyge. Jeg vælger Vettel, fordi han er nok den dårligste af dem. Måske Stroll faktisk. Vettel, han kørte for Ferrari sidste år, ikke? Det gør han ikke i år. Han kører for sådan en kogekonehold. Så lad os tage Vettel. Ham kan vi slå, måske. Hvorfor skal du snakke med mig, når jeg er frustreret? Hvordan tror du, det kommer til at gå for mig? Altså, det er lidt tidligt at sige, især fordi vi skal til at køre Monaco, så ja. Du skrabbede op af vægen et par gange. Yeah, jeg ved ikke, hvad der skete, for at være ærlig, fordi jeg var lidt all over the place. Vi ses, din fede kogekone. Tilbage til hotelværelset med dig. Okay, det var ikke en succes. Men så alligevel, hvem havde regnet med andet fra mig? Jeg får nærmest ingen XP her, fordi jeg er bare elendig. Det er også bare så uretfærdigt, at den her Monaco skal komme så tidligt. Det burde være finalen. Det burde være den sidste bane, man kørte seriøst. ja. Jeg skippede lige et par practices, fordi jeg var så excited for at få lov til at køre. 20 laps på Monaco. Ja, ja. Det kommer til. Jeg burde se sværdesgrænet, men jeg gør det ikke. Vi kører den her sværdesgræd resten af sæsonen. Prøv at se, hvor smuk den er. Men samtidig grim, fordi jeg kommer til at køre meget galt. Men smukt. God. What, var der en, der havde udtalt at køre på Monaco, var som at køre en cykel ind i din stue? Det giver fandme mening, fordi det er umuligt, at der er ikke plads til at køre cykel ind i stuen. Nå, Bottas 1, Hamilton, Cameltoe, Ton 2. Det er de to Silver Arrows. Ingen overraskelse, udover at Bottas ligger nummer 1, det troede jeg ikke. Norris i 3. Verstappen 4. Okay. Så Verstappen, han er lige uden for podierne. Eller podiet, der er kun et podium. Så det er mega godkendt. Okay. Tsunoda. Har Vettel været der? Hvor godt ligger Vettel? Har Vettel været der? Gud, har ligger Vettel så højt? Gud. Okay. Så det vil sige, Vettel han ligger røvhøjt, og det er så min rival. Jeg får 0 rivalpoint den her gang. 0 rivalpoint. Okay, lad os lige se race strategy. I fortalte mig om det sidste gang, at her der kan jeg se... Sådan, hvad man forventer af pitstops og vejr og sådan noget. Man kan sige, vejret, det skal jeg ikke tænke på i dag. Der er sol, sol og sol og sol og sol og sol. Mit team regner med et pitstop, og så er det det.
Og det er jo sikkert fint nok. Altså min strategi, det er at overleve. Så det har jeg også fortalt Pitten. Altså jeg vil gerne overleve, det er min strategi. Okay, here we go. It's lights out and it's brain off. Min hjerne er lige, den er slået fra. Okay, vi får en syg start, fordi vi kører i en Red Bull Racer. Vi ligger ikke længere sidst, fordi vi kører i en Red Bull Racer. Men jeg kan så ikke udnytte Red Bullens kræfter, fordi at jeg er en lille korpige, når det kommer til at køre på Monaco. Okay, vi får en advarsel for en kollision med Russell. I don't care. Russell, you blow my asshole. Det er, hvad jeg plejer at sige til ham. Okay, vi kører stille og roligt her. Jeg synes ikke, de kører sådan mega hurtigt endnu, men det kan være, det er, fordi vi kører så tæt. Det kan være, det er, okay, ja, yeah, begge mine front. Ja, alt er rødt, ja, alt er rødt, alt er lort. Jeg kan ikke se, hvornår man skal bremse, fordi vi ligger så tæt. Det er jo kraften med bunkepool her i starten, mand. Okay, vi kan bremse her i hvert fald. Så skal jeg lige huske, at computeren, de bremser meget hissigt, meget tidligt her. Det skal jeg lige huske. Jeg synes ikke, de kører sådan mega hurtigt endnu. Okay, så vi bremser her. Ej, men vi ligger også bare røvtæt her. Prøv lige at se, så tæt vi ligger. Og det er det der så nederen ved Monaco. Det er en stor krammefest. Ja, så kommer jeg lige til. Ja, men vi kører lige op i ham igen. Kan du flytte din Alfa Romeo? Okay, sådan der. Jamen, vi bliver også nødt til at holde hovedet højt, fordi det er første lap, og det er også den sådan mest forvirrende lap, fordi vi ligger så tæt og så videre. Prøv at høre, vi ligger ikke engang sidst, vi ligger nummer 17. Hvordan kan det lade sig gøre? Okay, hernede kører de røvhurtigt. Der kan jeg slet ikke følge med. Så skal vi bremse i god tid, tak. Og jeg rammer kanten, jeg rammer curben, jeg rammer alt, der kan rammes, så det er super. Nu begynder de snart at få lidt mere afstand til hinanden, og så begynder de at køre røvhurtigt, og så er jeg, altså, så kan jeg ikke gøre noget. Så er jeg væk. Prøv at se, så hurtigt de kører her. Jeg kan ikke følge med her. Op over curben, fordi at det er bare det, jeg kan. Okay, det var faktisk... Okay, det var faktisk... Ja, jamen, så er min frontving, den er gul og blå og rød og lilla og alle slags blå mærker, den overhovedet kan få. Det kan jeg jo ikke leve med. Jeg kan ikke starte et løb, hvor min frontving ikke kan mere. Altså, så kan jeg lige så godt bare give op. Så kan jeg... Ja, der er lige noget corner cutting og noget lækkert. Jeg hader Monaco. Hader Monaco. Jeg hader det sving der også. Jeg hader alle svingene på den her lortebane. Ja, jeg bliver overtaget nu, tror jeg. Jeg kan ikke engang forsvare det, hvis han kommer efter mig. Men så alligevel, jeg kan godt mærke, at jeg har en hurtigere bil end nogle af de her bundhold her. Og det er jo lækkert. Jeg kan godt mærke, at min bil, den kan mere. Prøv at se. Bilen, den gør meget, fordi at det er jo... Altså, vi har nok den anden bedste bil, der er. Så altså, bilen, den hjælper mig meget. Men kørerne er bedre, end jeg er. Alright. Vi prøver at se, hvad vi gør her, for at følge med. Jeg synes, jeg bremser noget senere, end de gør her, så det gør, jeg henter dem lidt der. Tager egentlig det der sving rigtig flot. Så skal vi helt ned i fart her. Og jeg ligger... Altså, vi ligger tæt. Vi ligger rigtig tæt her. Jeg kan godt lide det. Det betyder, at vi kan følge med. Det her sving, det er jeg ikke så god til. Ja, og så er der en ny strategi, fordi at min pit har lige ringet og sagt, du ved den der frontving, der koster 2 millioner, ja, den har lige fuldstændig bollet skæv i alle retninger, Johnny, så hvis du lige kommer i pitten. Og det gider jeg selvfølgelig ikke. Altså, jeg kan lige så sige, hvis ikke man kan lide flashbacks, så kan det godt være, at man skal se en anden video i dag, fordi at det her, det kommer til at blive flashback bollefest. Jeg nægter at køre resten af løbet med en ødelagt frontving, så det er sådan, vi kører. Bremser lidt sent her, men jeg tror, det går. Ja, det går fint. Sådan der. Og jeg skal også bare lige have følingen af den. Jeg kan huske, sidst vi spillede Monaco, gik det også galt. Ja, ja, det gjorde det 100. Men det var som om, at da jeg var færdig med at køre Monaco, du ved, der fordi, at man kører så mange laps her, så begyndte jeg alligevel sådan at få lidt føling med den. Okay, Hamilton sætter hurtigste lap. No surprise. Vi kommer til at bounce en lille smule, men jeg tror, det var dækket, der ramte. Kommer okay rundt omkring curben. Vi er presset af Russell bagved os, men vi giver den noget gas her. Okay. Så det er DRS enabled. Godt sving. Rigtig fint sving. Vi har afstand til Russell. Altså, det er lige før jeg er tilfreds med at holde den her position, ikke også? Det er lige før jeg er tilfreds med den her position. Vi ligger nummer 17, ikke også? Altså, jeg vil ikke lyve, hvis jeg sagde, at jeg tror faktisk, jeg er tilfreds med en 17. plads. Altså, det handler bare om at overleve. Det handler om at komme i mål. Altså, hvis vi får noget mere føling med banen, jo, så kan vi måske godt angribe. Altså, vi ligger jo... Altså, jeg kører ikke godt nu. Jeg ligger faktisk i røven af Raikkonen. Jeg kører ikke godt nu, og vi ligger i røven af... Jeg hader... Alle sving på den her bane, det er sådan nogle sving. Hvis ikke du tager dem perfekt, så kommer du til at skrabe din bil hen af samtlige kanter op. En lille fejl, normalvis på baner, hvis man kører ud over, så kører du bare ud over, så må du køre ind på banen igen. Men her på Monaco, uanset hvad du gør... Okay, det var et rigtig svært sted lige at tage over. Hvis du kører bare lidt udenfor på Monaco, så banger du din bil op i alt muligt. Ligesom Fihun banger sig selv ind i... Freaking
sexlegetøj i hendes brugskabine. I ved, hvordan det er. Og det er lidt pres. Det var noget corner cutting halløj der. Jeg tror bare, jeg bliver nødt til at have den her frem hele tiden, den her grafik med, om jeg har taget skade, fordi at... Det er bare vigtigt at vide, hvor meget jeg har boldet min bil, fordi at... jeg er så dårlig til den her sektion her. Og det her sving, det er mit hadesving. Det er faktisk et okay sted at overhale, men jeg synes godt nok, det er svært at tage det sving der. Igen de her skarpe svinger. Jeg har Russell helt op i røven, og nu kommer der et angreb. Og det er fair, hvis han kommer forbi, fordi at jeg er elendig. I kan godt se, jeg spiller på en hissig sværhedsgrad i forhold til mine evner på Monaco. Jeg vil sige, alle andre baner, de fleste andre baner end Monaco, der vil jeg være... På hver en bane vil jeg være en contender for podieplaceringerne. Ikke lige på Monaco, men Monaco er også bare så latterligt. Spørgsmålet er, om jeg burde sætte sværhedsgraden ned, bare lige for Monaco, men jeg synes også, det er sådan lidt facent. Jeg synes, man bliver nødt til at tage det med, at sådan, okay, men så er der Monaco, og der får vi ikke point på. Og så må vi leve med det. Åh gud, prøv at tænke, når jeg skal køre den her bane med My Driver. Ej, undskyld, det her det er My Driver, My Team. Hvor vi har den dårligste bil i hele feltet nærmest. Det kommer til at gå af helvede til. Okay, vi prøver det bedste, vi har lært her. Bremser fint ned her. Jamen ja. Det er bare sådan en tight sving, og man kan bare ikke ramme noget som helst. Okay, nu skal jeg love for, at Räikkönen, han trækker fra derop. Han trækker da sygt meget fra Räikkönen. Ham kan jeg da slet ikke komme op til længere. Der var lige nogle advarsler for corner cutting, og den tager jeg med, fordi det var da godt nok ikke lige så smukt. Jeg hader den her sektion, og Russell igen her på langsiden, han er lige røven af mig klar til et angreb, fordi vi kører så dårligt i den sektion der. Det her sving, det kan jeg godt lide. Det er en af dem, hvor jeg føler, jeg kan følge med. Wow, Russell, han vil meget gerne hilse på mig. Altså, han ligger godt nok lige røven over. Lidt for meget fart der. Russell ligger lige ved siden af mig. Han ramte mig, Russell. Okay, vi er presset. Russell, han er i en situation, hvor han gerne vil lige op og sige, ja tak, jeg hapser lige en plads fra dig. Det var faktisk et okay sving den her gang. Okay, jeg synes, jeg kom okay ud af den der zone. Wow, hvorfor er der så meget plads til Russell? Er det, fordi han blev ved med at banke op i mig, eller hvad? Jeg synes, vi har sygt meget plads til Russell lige pludselig. Jeg bremses godt ned her. Rund. Okay, det var faktisk en udmærket chikane også. Det er også, som om vi er kommet lidt tættere på Räikkönen. Ikke meget, men lidt. Hader den her lille chikane-ting her. Rammer jeg ikke også køben for meget i den der chikane der? Jeg synes, jeg kører op over den. Oh, politiet er tæt ved at være på Räikkönen lige pludselig. Åh, så kommer vi hen. Ja, jeg hader... Åh! Og jeg hader bare det første, man kan høre, det er bare, at mit team, de siger, a new strategy is available! Fordi at de siger til mig, at jeg skal køre i pit og få fikset alle de der smadrede ting, jeg har lavet på min bil. Det hader jeg, når de siger, så ved man bare, at man har smadret sin bil. A new strategy is available! Den her gang, der gider jeg så ikke rewind. Kæft, det er svært, mand. Alt for svært. Skal vi lige få en opdatering på, hvordan Verstappen klarer det? Det kan være, at han rent faktisk kæmper om bodyplaceringerne deroppe. Men så alligevel, så skal jeg til at scrolle i menuen, og det har jeg ikke lyst til. Hvor mange laps er vi inden? 26, vi er snart en tredjedel. Ja. Brad, nu fokuserer jeg alt, hvad jeg overhovedet kan. Hvis bare jeg holder tungen lige i munden, ikke også? Det er ikke sikkert, at jeg slutter på P17. Ikke fordi jeg slutter lavere. Det kan også godt være, at jeg kan slutte højere. Det er snart, jeg lige får en føling med banen. Jeg ved godt, at her, der skal vi køre meget langsomt og sådan noget. Men prøv lige at se, jeg er altså ikke langt fra Räikkönen. Jeg ved godt, det er fordi, vi kører langsomt her og sådan noget, men jeg er altså ikke langt fra ham. Jeg synes bare, her der taber jeg altid meget tid. Det er som om, de kommer meget bedre. Jeg har selvfølgelig heller ikke lige slået overtake. Det her det er første gang, jeg bruger overtake. Fordi at jeg simpelthen... Jeg kører rigeligt stærkt på den her bane i forhold til mine evner. Prøv lige at se. Okay, Räikkönen. Teammate er i pitten. Hvorfor? Hvorfor? Det var da røv tidligt. Pitter vi så tidligt, eller hvad? Nå, sygt nok. Det gør vi så åbenbart nu. Wow, vi pitter åbenbart rigtig tidligt. Check your new strategy. You have a broken car, my man. You need to come into the pits to get it repaired, please. Det er, hvad mit hold siger til mig. Okay, det var tidligt. Jeg blev lige sådan helt throwet ud af den, for han skulle i pitten. Det var da virkelig tidligt. Hvordan? Lad mig høre ned i kommentarerne, hvordan håndterer I Monaco? Og jeg gider... I skal være ærlige.
Jo, der er nogle af jer, der sikkert bare sådan, om det er bare det nemmeste i hele verden, det er ligesom at cykle med støttehjul, men der må jo også være nogle af jer, som bare tænker, den bane vælger jeg bare at skip, eller jeg sætter sværdesgraden på det nemmeste i hele verden, eller et eller andet. Det kan ikke passe, fordi den er bare markant sværere end alle de andre. Wow, Raikkonen, jeg troede lige, han gav plads der, men så fandt jeg ud af, at han kørte i pit. Okay, vi slår Overtake til, vi slår DRS til. Vi gør, hvad vi kan her. Vi gør virkelig, hvad vi kan her. Whoop, Latifi. Vi slår fandme også Overtake til her. Vi skal have brugt noget af alt det Overtake. Det er første gang, jeg nærmest bruger den, fordi at jeg har bare ikke turt at køre hurtigere, fordi at jeg fatter ikke noget af den bane her. Latifi, vi kører altså. Vi kører hurtigt, Latifi. Det ved jeg ikke, om du har lagt mærke til. Okay, vi ligger lige pludselig nummer 11, på grund af, at folk er i pitten. Prøv lige at se. Vi presser faktisk Latifi lidt her. Presser ham lidt her. Okay. Jeg hader det her sving, det hader jeg. Okay, vi kommer altid dårligt ud af det sving der. Men vi lever med det. Vores bil er bedre end din, Latifi, så du skal passe på. Bremser lidt senere end Latifi gør her. Og dårlig chikane for os der. Okay, fair nok. Fair nok. Nå, det bliver spændende at se, om vi kan hente bare lidt på de der... på de der pits. Pitstops. Det kan vi nok ikke, men... Hvis vi kunne få en position eller to, og... Check your walkie-talkie, because we have a new strategy. You need to pit right now, because you have broken our car, Johnny. A new strategy is available. Jeg kan snart ikke mere. Guys, jeg kan snart ikke mere. Min psyke er ikke lavet til den her bane. Og jeg vidste bare, at det ville blive sådan her. Fordi den er så lort Monaco. Corner cutting, whatever. Så må I blive sur på mig, Marshals. Latifi! Har du pres, my man? Du er lidt pres. Vi har, okay, vi har overtake, vi har DRS. Ej, han kommer bedre ud af chikanen, end vi gør, men stadigvæk. Wow, wow, der er folk, der har været i pit. Wow, der er folk, der har været i pit. Åh, jeg bliver helt excited med rock hard nips og vælger simpelthen at tage min bil og smadre den ind i den nærmeste band. Fordi det er det, jeg er født og opvokset til at gøre. Hvis man ser en band, jamen, så skal man bare smadre ind i den. Johnny said Jesus. Ja, ja, cutting. Okay, vi tager det lige om. Let's go. Let's go. Du er sat med godt nok, Latifi. Det mener jeg, du skal sat med passe på. Johnny said Jesus, han begynder at føle den nu. Ej, jeg har så også lige brugt 27 rewinds, men... Jeg begynder at føle den lidt mere. Wow, jeg skulle lige passe på det sving der. Okay, vi har... Wow, vi har nogle bad boys. Jeg tror, vi har nogle bad boys i røven, som godt kunne tænke sig... I'm okay. Jeg bliver faktisk nødt til at slippe gassen nu. For ikke at ramme Latifi. Rammer ham så alligevel, fordi det er bare sådan, jeg er. Så kom vi ind det her sving, som jeg bare absolut hader. Jamen... Jeg hader det. Okay, Leclerc og Sainz, ikke også? De hygger. De venter bare på at dobbeltpenetrere mig begge to. Hvornår skal jeg i pitten? Er det fordi, at de bare... At Max, han bare er deres gulddreng. Ham satser de bare på, og så mig, det er bare sådan lidt... Ej, ham behøver vi ikke lige have i pit, fordi han kan alligevel ikke få nogle point til os. Vi ligger nummer 7 nu, på grund af pitstopsene. Jamen, så er der så mange... Det ene og det andet her, jeg hader det. Okay. Whoop. Hvornår skal jeg i pit? Og så kørte Latifi i pit. Okay, så kan man sige, at nu bliver vi i hvert fald ikke bremset af ham. Men vi bliver så nok overhældet her. Eller hvad? Kan vi holde den? Ja, det kan vi. Okay. Vi har Sainz, der ligger lige i røven af os nu. Det er ikke første gang. Den her sektion kan jeg godt lide. Den kan jeg godt lide. Og er det faktisk rigtig lækkert, når man har nogen, der ligger lige foran en? Okay, de ligger bare lige i røven af mig. Den her sektion. Lad os se, om jeg får afstand til dem, for jeg synes faktisk, at jeg rammer den her sektion lige i røven. Det har i hvert fald gjort de sidste par gange, der jeg følte, at jeg har bremset for ikke at køre ind i de andre, fordi at jeg har været hurtigere end dem. Lad os lige prøve at se. Det er sgu ikke meget. Og så kommer altid lort ud af det her sving. Okay, vi holder dem. Men jeg skal vel i pit nu, eller hvad? Hvornår fanden vil de have mig i pit? Eller har de bare sådan givet op på mig? Er der slet ikke nogen i pitten, der sådan kigger, hvad jeg laver længere? Der er ikke nogen, der sådan siger, tænker, skal vi have Johnny i pit, eller... De har bare sådan givet op. 5 sekunder op til bilen foran, fair nok. Altså, jeg går...
for helvede. Jeg går og venter på, at de beder mig om at komme i pit, men jeg ved ikke lige, hvad fanden der sker. Jeg er ikke sikker på, at de vil have mig i pitten. Jeg ved, om de har cuttet mig fra Red Bull-holdet, om de simpelthen bare har været sådan lidt... jeg tror, vi prøver lige at køre bare med Max, fordi det tror jeg, vi giver flere point, hvis vi bare kun kører med ham. Jeg hader den her bane. Jeg hader den her bane. Jeg bremser hele feltet nu. Jeg kan ikke gøre det bedre. Jeg er ked af det, men jeg kan ikke gøre det bedre. Hader. Okay, Monaco hader den. En flot bane, det er en fed bane, alt det der, men den er så svær. Okay, Sainz er ved at overhale her nu. Wow. Det er så galt der. Sainz prøver at overhale her. Så langsomt kører vi. Scary. Jeg tror også, jeg bliver nødt til at køre i pit nu. Jeg kan ikke blive ved. Okay. Nu kører jeg så bare i pit, uanset om de vil have det eller ej. Okay, lad os prøve at se, om vi kan ramme det og svinge lidt bedre den her gang. Vi kører længere ud. Ja, det synes jeg faktisk var lidt bedre. Jeg skulle lige klø i min næse der. Det var lige ved at blive meget farligt. Yeah, boy! Giv den noget gas! Tværs chikanen her. Hader den. Jeg skal lige min næse igen. Åh, alt det kokain, mand. Okay, here we go. Jeg kan ikke. Jeg kan. Yeah, a new strategy is available. Jeg kan simpelthen ikke. Jeg har ikke flere flashbacks. That was a big one. Confirm you're okay, please. Eller er det fordi, at jeg er død, jeg ikke har flere... Altså, nu kommer jeg i intensiv behandling, eller... Okay, det var derfor. Jamen, guys. Folk, der ser det her, ikke også? De har bare... Enten så sidder de bare... Enten så har I ikke mere panden tilbage, fordi facepalmer så hårdt. Eller så har I bare slukket. Altså, en af delene, jeg tænker. Udenbart. Og ved I hvad? Teammates, nu ved jeg ikke, hvad det er, I har gang i. Hvad? Incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car. Jamen, så smadrer min frontving på vej ind i pitten også. Så nu skal de til at skifte den, så du kommer endnu længere bagud. Nu ligger jeg i hvert fald dead last. Det er 100% sikkert. Complete, go now. Mind mig lige om, jeg aldrig skal spille Monaco. Nå nej, jeg skal spille den lige her efter i my driver career. Eller my team. For helvede, man. Det er noget rigtig lort. Okay, Giovinazzi er jeg foran med 10 sekunder. Hvordan kan det give mening? Han var godt nok meget bagud. Okay, så ligger vi nummer 19. Vi ligger ikke sidst til gengæld. Det kan vi da lige glæde os lidt over. Vi ligger ikke sidst. Det er dejligt. Nu ligger vi ned ved nogen, som vi rent faktisk kan konkurrere med. Det er fedt. Altså, jeg vil ikke sætte sværdskrænden ned. Det synes jeg altså er forkert. Så vil jeg hellere bare tage noget pik her på Monaco og tage noget smerte her. Sådan må det være. Den synes jeg bare er røvsvær at køre. Så må det være. Okay, Russell. Hvad kan du? Jeg tror godt, vi kan overhale Russell. Det er jeg ret sikker på, at vi godt kan. Vi er i hvert fald allerede lige røven her med. Det her sted, det er jeg ikke lige så glad for, men... det var en god sektion, den der. Ja. Skal jeg lige før vi kan lave et angreb her. Check your MFD. Nu må det her løb gerne stoppe snart. Det her løb må gerne stoppe sådan... Er der en runde tilbage eller sådan noget? Fordi at det føles som om jeg har kørt 100. Det føles som om jeg har kørt det ægte antal laps plus en 100 stykker. Ja, okay, jeg har kørt 11 laps. Okay, jeg har kørt en tiende del af hvad jeg troede jeg havde kørt. Der er så meget smerte i det her løb, mand. Okay. Kom så. Vi må prøve. Ham Russell der kan vi godt overhale i hvert fald. Somehow, some way. Jeg ved ikke lige hvordan, men... På en eller anden måde. Prøv at se, vi kører hurtigere end ham. Og ikke, vi kører ind i bander i hvert fald. Okay. Let's go. Udmærket. Åh, Russell! Jeg ved ikke lige, hvor det bedste sted er at overhale dig, Russell, men vi vil altså forbi. Vi fortjener ikke at ligge så langt ned. Vi fortjener at ligge langt ned, men ikke så langt ned, som vi ligger nu.
Og det kommer til at gå ud over dig, Russell. Jeg tror, vi skærer ud her, måske. Jeg hader! Hader den her bane, mand. Shit show. Rigtig shit show. Men kan vi ikke stadigvæk skære ud her, hvis jeg bare lige bremser lidt tidligere? Jo jo. Okay, jeg skal love for, at vi lige blev bokset ud der. Great maneuver, you made it look easy. Okay. Mit hold, de gør da, hvad de kan for at holde mit humør op. Jeg får en advarsel for corner cut. Jeff, I need you to stop cutting the corners. If you keep it up, the stewards will award you a penalty. Okay, selv mit hold siger, at nu skal jeg simpelthen stoppe med at corner cut, ellers så får jeg en penalty. Og det kan de have ret i. Så. Det her sving, det er det ene sving, jeg fatter. Det der sving. You're increasing the gap to the car behind by a few seconds per okay. lap. Keep this up. Vi gør, hvad vi kan. Hvem er det, der er foran her? Er det en, vi kan overhale? I don't know. Vi har i hvert fald allerede... Wow, vi har godt stykke ned bagved her til Russell. Det er fedt. Hvem er det? Det er Mazepin, der er her. Okay. Helt sikkert. Hvad så, Mazepin? I'm coming for your ass. I'm coming for your butthole! Very much. Coming for your butt. Hvorfor spiller jeg det spil her? Nå, er det fordi jeg elsker det, men jeg elsker ikke Monaco. Det er sådan der. Okay, jeg elsker spillet, jeg elsker ikke Monaco. Det er sådan der, okay. Så lige mind mig selv om, hvorfor det er, jeg har tændt Xboxen i dag og gået på arbejde. Arbejde. det er sgu ikke arbejde, det her. Det her det er hårdere end arbejde. Det er fandme ikke noget arbejde, det her. Det er tortur. Okay, Mazepin. I'm ready to get pinned against the wall with my big fat Formel 1-dealer. There we go. Chicane. Oh, Mazepin, how are you? I'm coming for you. Never mind. Check your MFD, because we have 13,000 new strategies available when you fuck up one car. Oh, helvede, jeg kan ikke. Min psyke kan ikke der. Jeg skal aldrig spille den her bane igen. Og jeg skal så spille den i my team, det er rigtigt, okay. 3 sekunder advarsel for at kvæle de der stø... Check your MFD for a new strategy option. Are you alright? Ingen kommentar! Lad være med at røre min ryg. Ingen kommentar, okay? Fucking ingen kommentar herfra. 3, 2, 1, det her er min outro. Hey, din mor er en gravko. Jeg har 5 kanaler. Følg dem alle sammen, ellers er du vist en spasser.